Ej, det var bare så fedt, det der løb. Ja, natløb. Jeg synes bare, det er godt. Ja, det var fedt, at alle var med til at tage ansvar. Ja. Og det var bare fedt, at PL, Frederik, at du tog, altså, tog alle vores idéer til dig, og du lyttede til os alle sammen. Du var virkelig en del af patruljen. Julia, synes du også, det var fedt, at du søgte på søen? Ja, det var godt, at de hjalp mig, og jeg kunne låne noget tøj af jer. Ja, for at få en god patrulje, er det vigtigt, at man lytter til alle i patruljen. Både deres meninger og deres idéer. Det er vigtigt, at man reflekterer, og at, og alle har det godt i patruljen. Patruljen er lige så vigtig som PLA'erne.